altså en Bavaria 32 fra 2005. Som vi kan se, så er det den lystræ. Forkøj her. Risk. Det er plus. Kan man? Ikke hvordan man lukker den, når kommer der. Okay. Har vi en lille kabine her. Så er den monteret noget lys her. Man kan se det hele. Jeg lige har en loftshøjstjekker. Ja. Står der på gulvet. Det er MD2030, det vil sige en omkring 30 hestes dieselmotor, Volvo Penta. Der er nogle solceller opladet på. Toilettet. Meget fin stand. Bruser.